Ganske tidligt den næste morgen, netop som solen stod op og fik alle tårne af Petto til at skinne som glas, traskede en køn ung pige i en stribet kjole gennem gaderne med et lille æsel. Over æsels ryg hang der et par store kurve, fulde af saftige, friske frugter. Pigen fulgte nogle gader og drejede sig ud til en stor åben plads, der var brolagt med blanke sten. "Duk dig," viskede hun. "Nu kommer vi lige straks til paladset." Det var i sandhed et pragtfuldt palads. Netop nu i solopgangen glitrede og glimtede og funklede det i de skønneste farver. Midt i paladsets mur var der en vældig port, og i porten stod fire soldater med krumme sabler og så lige ud i luften. Pigen gik over den store plads og standsede ved porten. "Nå," sagde en af soldaterne, "der har vi nok den lille perlesten, der kommer med frugter til vores høje sultan." Pigen lo. "Hør, min due," sagde soldaten, "du har sandelig mange frugter med dig i dag. Lad mig snuppe et par stykker." Han stak den ene hånd ned mellem appelsinerne og melonerne, men trak den til sig med et hyl. "Hvad for noget?" brummede han. "Bid appelsinerne." Pigen lo igen og trak hurtigt æslet igennem porten. "Ja," råbte hun, "i dag har jeg en bidende appelsin med." Soldaten stod måbne tilbage og stirrede efter hende. "Hør," sagde han til de tre andre soldater, "har I nogensinde hørt om appelsiner, der kunne bide?" De tre andre så på ham. "Er du blevet skrubskør?" spurgte de. "Ja," brummede den første. "Ja, det er jeg bange for." Den unge pige gik nu gennem en mængde smukke haver og gårde, hvor store springvand rislede og glitrede. På græsplænerne gik påfugle og flamingoer, og højt op under paladsets tage kvidrede svalerne. "Om lidt kommer vi til køkkendøren," viskede den unge pige. "Hold dig klar." Hun trak sit æsel ind mellem to bygninger, hvor der var en høj blåmalet dør. "Nu," viskede hun, "skynd dig." Frugterne i den ene kurv begyndte pludselig at bevæge sig voldsomt. Så hoppede en dreng hurtigt ud af kurven og løb hen til den høje blå dør. "Pas godt på dig selv," viskede pigen. Drengen nikkede og forsvandt gennem døren. "Ha," sagde Hodja, da han var kommet gennem den blå dør, for, som du sikkert allerede havde gættet, så var det ham, der havde siddet i kurven mellem frugterne. "Ha, det gik jo nemt nok. Nu skal jeg bare have fundet mit tæppe." Han så sig for noget omkring. Hodja stod i en stor tom sal med høje søjler langs væggene. "Øj," sagde han forbavset. "Det er nogle store statuer, ham deres allesammens tykke sultan her." Han listede over gulvet og op ad en bred trappe. Oven for trappen var der to lange gange fulde af høje vaser med store duftende blomster. Hodja så sig forvildet omkring. "Det er et ordentligt hus, det her," tænkte han. "Hvor man jeg skal lede efter mit tæppe?" I det samme hørte han stemmer, og hurtigt som en mus smuttede han om bag en af vaserne. Råbte en dame. "Skynd jer, piger! Sultan vil have mere mad. Hvis ikke skynder jer, dør han ganske bestemt af sult." Hodja kiggede frem fra vasen og så nogle piger komme løbende med nogle store fade fulde af alle slags mad. De forsvandt bag et forhæng, men lidt efter kom de løbende tilbage. "Du godeste," viskede den ene pige. "Han har aldrig før spist så meget." "Nej," viskede den anden pige. "Det er sikkert, fordi han skal ud og prøve sit nye flyvende tæppe i dag." "Hva?" tænkte Hodja. "Når han skal ud og prøve mit tæppe i dag? Bare jeg nu vidste, hvor det var. Jeg må hellere smutte hen og høre, om han siger noget om det." Forhænget var stort og fuldt af folder, og det var ikke svært for en lille dreng som Hodja at skjule sig mellem dem. Der kunne for den sags skyld have stået 20 drenge i hans størrelse, uden nogen ville have opdaget det. Hodja kiggede forsigtigt rundt i rummet bag forhænget, og der sad selveste sultanen. Aldrig før havde Hodja set så fed en mand. Den høje, rige sultan lignede på en prik en stor sæk kartofler, der flød ud over gulvet. "Mere mad!" skreg sultanen. "Eller I får alle sammen jeres hoveder hugget af!" Og så smaskede han videre, så sov så fedt løb ham ned af fingrene. Der blev skubbet til forhænget, og de to piger kom løbende ind i rummet med mere mad. "I et par kølne små høns," brummede sultanen. "Synd, I er så magre." Pigerne bukkede erbødigt. "Mere mad!" skreg sultanen. "Vi er alle sammen sulte, mig!" Og pigerne sprang igen afsted som skræmte for. "Øj," tænkte Hodja, "han er god til at spise. Ham ville min mor kunne lide. Hun siger altid, at min far spiser som en fugl." Langt om længe lod det til, at sultanen var blevet mæt, for han holdt op med at råbe på mere mad. I stedet råbte han, "Send min nye general herind, han en lille blege djævel!" Hodja krøb sammen bag forhænget og ventede spændt. Et øjeblik efter kom rotten ind i rummet.
Høje sultan, sagde han og bøjede sig helt ned til gulvet. Høje ærede sultan, hvorledes har I sovet i nat? Hvad rager det dig? Råbte sultanen. Opfør dig ordentligt, eller hugger hovedet af dig. Rotten spjættede forskrækket. Æh, sagde han. Lad være med at stå der og sige æh, sagde sultanen. Så hopper jeg nemlig hovedet af dig. Ja, tænkte Hodja. Gør endelig det. Nå, brummede sultanen. Hvor har du så lagt det nye dejlige tæppe, general Rotte? Jeg mener, stammede Rotten nervøs. Det ligger i rummet her ved siden af. Det er godt, sagde sultanen. Når jeg har spist til middag, så flyver vi en tur. Nå, tænkte Hodja. Det går jo nok nemt, det her. Og ganske stille trak han sig ud af forhænget. Ha, tænkte han. Nu ved jeg, hvor det er. Og nu snupper jeg det lige for næsen af i to skurke. Men Hodja nåede ikke hen til rummet ved siden af. For netop som han trak sig ud af forhænget, kom nogle af sultanens mange koner gående hen ad gangen for at sige godmorgen til ham. I se, råbte de. En lille dreng. I, hvor er han altså yndig. Tænkte Hodja, og løb ned ad gangen for at slippe væk. Men i det samme kom det akkurat lige så mange af sultanens koner fra den anden side. I, vinede de. Se den yndige lille dreng der. Kom her, lille nuttede ven. Dig må sultan se, han elsker børn. Og inden Hodja fik tænkt sig om, blev han grebet af de mange kvindemennesker. De var vinende og henrykte den sprællende Hodja ind i sultanens værelse. Uha, tænkte Hodja. Det går aldrig godt, det her.